Hvad så alle sammen? Voldt det her. Jeg skal spille noget til School Arms Race. Jeg har overvejet at lave en serie af det her. Fordi at jeg er bare ret god. I hvert fald bedre end alle dem jeg kender. Så ja. Episode 1. OG. Let's go. Bagage. King of Lufthavn. Let's go. Det er bare ikke i orden. Tager bare landhold. Yes. GG. Hold kæft, hvor dejligt vand. Der skal vi bare lige starte over. Lille mig. Fucking nord, mand. Nå. Shots. Squats and shots. Det var det bedste. Jeg begynder bare. Kom nu. Godt. CT hedder det. Så, mand. Grammatik. Okay, easy kill stil. Jeg tror bare, jeg vil hoppe rundt og vise min overdrevet fede kniv til alle sammen. Jeg køber faktisk en StatTrak 30 nu Bayonet Tiger Tooth på et tidspunkt. Yes. Og en souvenir Dragon Law 30 nu med 4 arbejdspower stickers på. Tror jeg køber. Ej, var det bare GG, så går han bare lige når han skulle til at skyde ham. Dø. Easy skins, easy life. Fuck, jeg dør nu. Ikke engang. Easy. Øv. Easy kills. You what? Easy kills deal. Han så. Skulle ikke død? Er han? Jo. Han skulle nok. Fuck, han er ringen. Skær. Hop. Død. 2 HP for et kill. Oj, det er genialt det der, mand. Bang. Kan man ikke se mig? Not. Jo. Nej. Yes. Fuck, det var bare heldigt det der. Sportermon. Coming to get you. To today og i dag. Dø. Kill steal. Let's go. Igen. Hvor der var heldigt det der, mand. Wallbang headshot. Igennem trappen. Tror jeg. Hopefully. Okay. Ej, det var bare super ringe. Nå, men det er det altid. Speed control. Du skal bare gå væk. Nu dør jeg. Du kan bare mærke det. Det er heldigt, mand. Ved. Rip. One tap. Ej. Tak. Du skal... Yes. Max 7. Det er faktisk et okay godt weapon. Der er bare ingen der bruger det. Man kan gøre til nærkamp. Sjovt nok. Det bliver regnet til. Bum. Easy. Easy. Det var one tap. Easy. Easy. Ej, det var ikke fair. Tror jeg vi gør. Der. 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 Han er hit. Skal vi lige se et no-scope. Der. Fuck, man. Red mig nu! Yes. 5 liv. I'll kill you. Død. Så kører vi et StatTrak, this is strike.
Yes. Rip spray control. Rip. Nej, var det sådan? Var det sådan? Skulle jeg salve mode til? Så gør jeg med noget salve. Skulle jeg ved af ved ham derovre, mand? Skal jeg bare ikke lige så langt væk fra. Hvor er det vigtigt? Jeg er bare væk nu. Fuck. Se, hvad så er jeg? Bedst. Mor. Fuck, man. Yes. Giggle. Det bedste våben, jeg er bedst til. Som I kan se. Og sådan en legende til det. Ej, jeg er død. Og nu gider jeg fandme ikke mere. Nu skal han fandme dø ham der. Lige der. Ej, nu er jeg bare... Nu græder jeg. Skal du fandme dø. Yes, chicken. Tak, min mate. Ej, det mener du bare ikke overhovedet. Overhovedet. Lige overhovedet. Yes, fik ham. Det var jeg slet ikke galt. Skulle ikke fange forsøg. For med reload snart, man. Var 2 HP. Hvor det godt. Easy! Det er one tap, man. Ej, hvor er det synd. Hvor er det rigt. Hvor er det synd. Okay. Easy. Are you what, mate? Hvis jeg ikke vinder den her, så tror jeg ikke, jeg vil spille CSGO mere. Oh my. Jeg græder. Jeg gider ikke mere. Gå væk fra mig. Are you? Jeg er faktisk glad for, at man dropper mig. Fucking fuglebur, man. Hvad sker der? Nu skal du fucking... Are you? Oh my god. Rage quit. GG. Episode 1. Vundet. Ja, man. GG. Sådan til GG. Easy win. Easy life. Nå, det var første episode. Mine. Ja.